dansk historie, men hellere vil bruge deres ressourcer på at drage på tomter og komme hjem med store rigdomme, end på at bygge veje, broge, grænsevold, kæmpe med sine gravhøje og komme hjem med vabler på hænderne. Senere kilder forklarede faktisk, at man var misfornøjet med de arbejdspræstationer, som man har i undtaget på langt det med folket. Jeg tror lige, at jeg tager det sidste med, inden vi skal have en pause. Det er ikke så meget mere. Jeg håber, I kan holde til det. Har du også udværet til kampen om mod oprøret, men han tabte. Han blev såret, flygtede, slamp med et skib over til Jumne hos slaverne, fortæller han. Også den kilde, som hedder Kong Knuds Gerninger, eller Æreskrift for dronning Emma, fortæller, at Harald søgte tilflugt hos slaverne, men ikke hos dem. Han var gift med en slavisk prinsesse, en datter af Obedritterfyrsten Mistivar, så det vil være nærliggende for ham at søge tilflugt hos ham og formodentlig i Mecklenburg. Her har man haft sådan en stor ringvogn. Det her er sådan en vejledningsskilt, som står ved indgang til. Det her er sådan til CU udefra, men man kan tydeligt konstatere volden, når man ser på hvilken af de træ, den er bevokset med en hæk. Den bruges i dag som kirkegård, og jeg var ikke så frivolig, da jeg skrev en lille bog i den, at jeg vågede at slutte med, at han nok satte en omlægger ved kram. Men jeg tror faktisk, at han endte med at blive begravet i Mecklenburg. Det kan vi lige vente til. Svend Ellerhoff mente jo, at Adam med Jumne antydede til Jomsborg, som skulle være grundlagt af Harald selv. Og hvis det er rigtigt, så er det jo en kende overraskende, at de skulle være hedninger. For ifølge Adam havde Harald jo for længst pålagt sine undersåtter kristendommen. Og var de slaver, ja, så havde Adam så sent som i det foregående kapitel citeret Svend Estridsen for, i hvor høj grad slaverland var gennem kristne. Der kom ganske vist en slaver opstand i 1983, som Harald tilsluttede sig. Og der kom nogle slemme kristne forfølgelser. Den slaverne senere, men Adam siger selv, at alle de slaver, som boede mellem 11 og 8, var kristne i hele årtusindernes tid. Jone lå på en ø i Odons delta, og Odon deler sig i flere forskellige floder. Der er også nogle af Odon. Den husede faktisk fra 8. til 11. århundrede et stort kultsted. Så en fandt tilflugt, om det var hos obedritterne i Mecklenburg, eller det var i Berlin. Så døde Harald af sine sår, og så skal hæren have transporteret ham hjem til Danmark. Der skal han så være blevet begravet i en trefoldighedskirke i Roskilde, som han selv havde påbegyndt opfølgelse med.
det var altså nogle spørgsmål. For det første er det svært at se for sig, hvem der skulle sørge for hjemtransport af Haralds lig til Roskilde og godkende hans begravelse i fædrene. Det var jo nemlig i oprørernes interesse. Han kunne jo gå hen og blive en samlingspunkt for sine gamle tilhængere, som modstandere af Lillekongen. Adam siger, at hæren brændte ham tilbage. Men hvad var det for en hær? Var det Haralds tabende hær? Eller var det Svends sejrende hær? Det sidste problem er jo så, om der egentlig var noget Roskilde at begrave ham i. Det er jo en gammel opfattelse af, at Roskilde er grundlagt af Blåtand, eller som Arthur Fang udtrykte det. Har Roskilde ingen egentlig grundlægger, så er i hvert fald kong Harald grundlæggeren af den storhed og berømmelse. Her bygger han øens første kirke, indvigen til trefoldigheden, og skænker den gods. Det er den opfattelse af kong Haralds rolle, som kom til udtryk på stifterbindet på kirkegrænderne i Domkirken. Jeg skal lige forklare den her. Det er en mindesten, som står ved i Udi. Man har rejst en mindesten, og han blot til at dø. Den trefoldighedskirke, som Harald skal have bygget, har man naturligvis let efter med lys og lygte, men uden hjem. Det betyder selvfølgelig ikke, at den aldrig har været der. Der er så mange muligheder for, at brug af den kan være forsvundet i sin løb, eller kan være blevet overset af arkeologer, som slet ikke var opmærksom på, at de kunne finde sådan noget her, men lette efter en anden ting. Man plejer jo at sige, at arkeologer finder lidt de leder efter, og ikke andet. Men ser vi på den arkeologiske kontekst, så er det en indledning på overraskende, at vi kan finde nogen kirke fra Harald Blåtands tid i vores kilde. Vi har næsten ingenting fundet i vores kilde, som stammer fra før år 2000. Adam kan omkring 1075 Roskilde for Sjællands største by og for Danmarks kongesæde. Og Adam har sikkert tro, at sådan havde altid været. Men hans forhold til byer var ret særpræget. Hamburg var i virkeligheden ikke noget i midten af 800-tallet, hvor en vikingehøvding Regner plyndrede Regnen. Men Adam fremstiller den som en fuldt udviklet mærkesæde med katedral og det hele, sådan som den var i 1275. I 845 har den ikke været andet end, som de siger i Australien, når de kan finde ud af, om selskaberne angår det eller ej. Der skal i hvert fald være tre husarkeologer. Mere har Hamburg ikke været på det tidspunkt. Vi er lidt overhovedet med det, men det er bare, ja. Og Jumne, hvor Harald Blåtand har søgt tilflugt, fremstiller han som Europas største by, Sletterej. Han Birkebæk siger, at hvis Adams oplysninger om indvielsen ikke er en tilbageslutning for de 270 eksisterende forhold, bliver Haralds kirke den første i rækken af trefoldighedskirker, og dermed er den placering givet med rimelig sikkerhed, han mener, under domkirken, som jo er en trefoldighedskirke. Men der er alle mulige grund til at tro, at Adam netop har foretaget en tilbageslutning. Eksistensen af en trefoldighedskirke på hans egen tid fik Adam til at tilskrive Harald netop sådan en, og Roskildes betydning på Adams egen tid fik ham til at placere den netop der. Der er et andet sammenhæng, jeg vil lige prøve at plædere for, at Adam går
Henriksens bidrag til bogen Kivitas Roskilde. Et helt afgørende problem for forståelsen af Roskildes opkomst er det uendelig sparsomme arkeologiske materiale fra før år 2000. Antallet af løsgrund kan tælles på én hånd, og der kendes slet ingen jordfaste anlæg fra perioden. Harald Blåtand, Danmark og Norge betvinger, og kristendommen nordiske fanebærer i 900-tallet, har sat sig for bagsende få spor i den nye kongeside. Det er som om, at han slet ikke har været. Nu må jeg sige, at manglen på jordfaste anlæg, det er ikke karakteristisk for Harald Blåtand. Det var det.